Lars Friis, så er vi kommet på træningslejr til Polen. Hvad er første indtryk af området hernede? Det er godt. Fantastiske forhold, det er lige præcis det, vi har søgt. Det er ikke i centrum af et eller andet storby. Det ligger et godt stykke udefra, og der er dejlig ro. Banerne er fantastiske. Vores hotel deroppe er bygget til det, vi skal, så der er ingen undskyldninger for ikke at præstere. Og hvad er det, træningslejren den skal bruges på? Jamen, den er selvfølgelig det sportslige, hvor vi arbejder med det offensive nu. Vi er kommet godt igennem, eller et godt stykke vej med det defensive. Og nu skal vi bygge på med det offensive og arbejde lidt med nogle af de ting. Og så er der jo en masse ting omkring det at være sammen som et hold, og være afsted som et hold, afsted som et team. Både stab og trup. Og det er noget af det, der skal gøre os stærke. Der skal vi gøre en forskel i OB. Det er, hvordan er vi sammen? Hvordan tager vi vare på vores miljø og vores dagligdag? Og det kan vi virkelig bygge på hernede. Og der er også kommet nye spillere ind i truppen, og du er også selv en forholdsvis ny træner, du kom i her i foråret. Hvad giver det at komme i første træningslejr med holdet? Jamen det giver en masse. Altså det er uvurderligt at komme afsted, uanset hvor man er henne, men bare det, man er sammen, og det, man skal forholde sig til hinanden 24-7. Der bliver en masse bonding together, og det handler det rigtig meget om uden for banen. Og så handler det jo om det, vi gør på banen her selvfølgelig. Så er der også nogle kampe. Den første, den kommer i morgen mod Varta Poznan. Hvad bliver det for en opgave? Jamen, vi har fokus på os selv. Vi har fokus på det, vi har arbejdet med. Du kunne have nævnt et andet hold, og det bliver sagt det samme. Så det er ikke så meget dem, vi skal møde. Vi ved, at det er fine hold, vi skal møde hernede. Så vi skal nok få nok at se til. Men det betyder ikke så meget, hvad de kommer med, eller hvad de kan, og så videre. Det handler egentlig mest om det, vi skal have gjort. Og der er selvfølgelig noget af det offensive, vi gerne vil se, samtidig med det defensive, det er, som det er. Men vi vil rigtig gerne se nogle af de ting, vi arbejder med. Det går man jo altid og håber på, at der er noget af det, der hænger fast.